Det er faktisk, det piller du ikke ved. Ja. Du. En shaker til mit proteinpulver, så jeg kan stå her og gokke i luften og så ligesom få pulveret rørt rundt på den måde. Det er faktisk et meget bevidst valg. Og det er simpelthen fordi jeg synes, de så hurtigt bliver røv fucking klamme. Altså det er som et toilet på en resteplads, alt det bakterier og pis og lort, der danner sig i sådan en shaker der. Så altså, der kommer ikke til at være noget Taylor Swift for mig. Prøver det bare i et glas, rørt rundt, alrighty. Sødmælk, fordi at vi skal godt bruge de ekstra kalorier her vinteren over. Er det for gammelt? Det ser bare meget tykt ud, men det er sødmælk selvfølgelig også, går jeg ud fra. Jeg trænede med Lasse for et par uger siden, hvor han var med nede i Johnny's gym, og han er vant til at få protein shakes og ikke protein glas. Så da han skulle smage det, der var der bare fucking mange klumper i. Og det var han ikke lige forberedt på, så han var faktisk ved at bringe mere væske i glasset, end der var til start med, fordi han var ved at kaste op i det. Men sådan er det her, jamen der bestiller man kun ekstra klumper. Det kan være, at jeg skal til dem her på igen, så I kan genkende mig, eller hvad? Fordi at Johnny Jesus glasses, they are no more. Stella, hun valgte at tage fat her, og så spiller hun ellers bare luftharmonika med dem, og nu er det bare rest in peace. Jesus Christ, jeg så smadret ud, men man kunne selvfølgelig også lade være med at gå ned ad træerne, efter man kun har sovet et par timer i nat, fordi man havde en, der ikke gad at sove. Men måske er det godt nok, at den lille terrorist har smadret dem her, fordi det har gjort, at jeg endelig har nået mig sammen til at prøve kontaktlinser. Og det er ikke fordi, jeg er begejstret over tanken ved at proppe et fremmedlegeme ind i øjenæblet af mig, men hey, måske det kan lade sig gøre. Så jeg skal derned og have sådan en one-on-one støttepædagog session, hvor hun skal vejlede mig i at sætte dem i og tage dem ud igen. Og det skal jeg lige om lidt, så ja. Derudover så er jeg været selvstændig i noget mere end et år nu, og dermed er min Coolshop-kontrakt også udløbet. Så jeg skal også til Coolshop-fabrikken i dag og have et møde med dem og forhåbentlig genforhandle min kontrakt. Det kan også godt være, at de vælger at sige fuck af helvede til Johnny, vi behøver dig ikke længere. Det håber jeg dog ikke. Så skal jeg også optage noget wrestling i dag. Ikke som i wrestling-spillet, men som i wrestle i virkeligheden i en wrestling-ring. Så jeg tænker, at min kæreste bare kører mig derud og sætter mig af. Fordi så kan ambulancen bare køre mig hjem igen. Og som prikken over i'et skal jeg også lige have lavet noget radio. Så der kommer til at ske en masse shit i dag. Så jeg tænkte, I kunne komme med en tur, eller som det populært hedder, a day in my life. Jeg ved, at en del af jer, der har, eller i hvert fald kender Johnny Gade citat Musemotten, og derfor vil jeg bare lige give et lille inside scoop. Jeg arbejder nemlig på en ny limited edition af både citat Musemotten, men også citat trøjen, og det skal være camouflage, men jeg var ikke helt tilfreds med det første udkast, så I kan lige prøve at få lov til at se det her, så det kommer altså ikke i produktion, men jeg tænkte, I kunne lige se det som sådan en lille ja, det her det bliver i hvert fald en one of a kind prototype, som jeg aldrig kommer til at bruge til noget. Anyways, jeg må hellere komme ned til brillemanden. Det bliver selvfølgelig ikke på den her, fordi det vil være lidt for akavet. Og jeg ser rigeligt akavet ud generelt, så det dur nok ikke. Nå jo, så har jeg forresten også fået en ny bil, men det skal der også nok komme en video om senere, som I kommer til at se, don't you worry. Men nu skal jeg til brillemanden, fordi det er den her... Hey Drake! Eller det kan være, at jeg lige skal uddybe, fordi det er stadigvæk en Counter-Strike-situation. For vi har stadigvæk C4, kaktusen. Men vi har fået en ny bil, i og med vi har fået en bil nummer 2. For jeg har rigtig meget arbejde med foredrag og videooptagelser. Og forhåbentlig også en ny podcast, hvor jeg skal rundt og snakke med YouTuber og streamere. Men måske nu ser vi, om det bliver sådan noget. Jeg får i hvert fald meget arbejde, hvor jeg skal ud og køre. Så vi havde behov for en bil nummer 2. Og rolig nu, jeg kan sagtens styre det her, mens jeg kører bil. Altså, der er automatgear, der er autopilot, altså den flyver nærmest sig selv. Hvad gør jeg? No! Vi kommer lige med på telefonen her det sidste stykke vej, fordi jeg magter ikke lige at gå med det helt store kamera set op, fordi det ser jo kraftigt ud, som om man er ved at optage en HBO-serie, når man kommer vandrende med det. 20 skridt fra Mester Brillemag lige nu, og jeg er faktisk lidt spændt, fordi jeg håber ikke, jeg ender med at være sådan en lille kælling, der kan finde ud af at sætte dem i øjnene. Hvad skal jeg bruge dig til? Spas for Brillemand, hvad så? Så er de fandme i kontaktlinserne. Hvis ikke jeg havde røde øjne før, så har jeg det der i hvert fald nu. Er du sindssyg, mand. Jeg tror, jeg proppede de her kontaktlinser ind. Og det var faktisk væmmeligt, når man skulle tage dem ud. Jeg synes næsten, det var mere væmmeligt, end at proppe dem i. Fordi så skal man sådan tage i øjet og klemme dem ud igen. Jeg gjorde det en 4-5 gange ind og ud. Som man siger, så var vi færdige. Ja, det var en hurtig omgang. Men jeg fik sygt meget ros. Altså, jeg følte mig som en 9. klasseelev, der bare fedtede for de bedste karakterer altså op til eksamen. Det var vidunderligt. Det var en god oplevelse. Ja, det lykkedes. Og
Hvor sidder jeg egentlig mine briller hen? Altså, hvor fanden var de hen? De skal stadigvæk ikke lægge overhovedet i den nye bil, vel? Så det var mega fedt. Rigtig god oplevelse. Nu skal jeg bare hjem igen. Og så smart gør klar til, at jeg skal ud og optage noget radio. Og jeg har fundet 0 historier, så jeg har faktisk lidt travlt, fordi det er et helt radioprogram, jeg lige skal have tilrettelagt. Hvad fanden laver du? Så flyt dig på din fucking kost, medmindre du vil dø. Road rage. Så er vi sat med ankommet til ANR. Jeg kan se hovedstudiet her. Det er lige pt. Udnyttet, så derfor så skal jeg ind i en af de andre studier og indspille mine ting. Jeg har nemlig lige siddet med telefonen fundet historier. Jeg skal finde sådan nutidige historier, som jeg har en eller anden sjov vinkel på. Man skal ikke bare finde historier og så indspille dem i en eller anden podcast, fordi det kan alle gøre. Men man bliver nødt til at have en eller anden sjov, kreativ vinkel på de historier, man nogle gange finder, samtidig med, at man bringer nogle nyheder. Eksempelvis, at ham der døden, der skød ulven, han får nu en medalje for det. Eller at Masha Wang, hun mener, hun har overnaturlige evner, hvor hun kan tage sin dodo og lige sige brup brup, og så ringe til mennesker i det andet rige, som er døde for længst. Så tager jeg en eller anden vinkel på dem og gør det til en indgang i min podcast, og så afslutter jeg altid med at rap. I kan høre den, hvis I vil. Den hedder bare Weekend med Johnny Gade, kan findes på Spotify og iTunes og den slags. Gå lige ind i en af de andre studier, som ikke er booket, og så giver den mig noget gas. Men, hvis Masha Wang går så meget op i de her krystaller og sten, hvad så hvis man stenede hende, altså som i dødsstraffen? Hvis man stenede hende, ville det så være et slags spirituelt, åndeligt comshot at kaste de her sten i hovedet af hende? Eller ville det være en negativ ting? Altså, jeg siger det bare, fordi jeg er meget, meget forvirret. Turn her lige off the microphone, og så kan jeg bare ikke høre en skid med dem her på. Der er rigtig mange knapper i sådan et radiostudie her, men I skal ikke være så skræmt af det. Altså den her mixer her, altså der er mange knapper at trykke på, men det er faktisk ikke så slemt, når man laver radio. Det kan en hel masse ting som studie her, men man skal ikke bruge sådan vanvittigt mange af dem, fordi det er programmeret til det setup, man nogle gange skal. Lige nu der indspiller jeg podcast, og der er sådan et setup, hvor man bare trykker på en track-knap, som det hedder, og så er setupet bare til, at jeg skal skrue lidt op og ned for et par fader. Så det er ikke så intimiderende, som det kan se ud. Man lærer det sådan forholdsvis hurtigt. Det sværeste det er sådan set bare at have personligheden og noget på hjertet at sige. Det er ikke svært at operere teknikken. Det er mere personligheden, du skal have. Det er ikke alle, der formår at få den frem, i hvert fald i et lydunivers. Det, der så dog kan gøre det lidt mere tricky, det er, at min podcast, den bliver også sendt i radioen. Den er både som podcast, og så er den også som radio. Så når man skal indspille i radioen, så skal man være lidt mere påpasselig, sådan at man ikke lige pludselig tænder en mikrofon, som er live on air, sådan at jeg står og snakker over et eller andet Lucas Graham-nummer lige nu. Det skal man ikke. Så der skal man have rigtig godt styr på opsætningen. Men lad os lige prøve at se, jeg har de rigtige indstillinger. Og skal bare lige have meldt ned for den her sang, som man kalder det. Her var det Sara Larsson med Love Me Land. And there we go! En ting, som man dog skal være påpasselig med, det er, når man laver vejret. Altså, man har gjort det en milliard gange, det sidder bare på ryggraden. Men man skal stadigvæk forsøge at holde det friskt og nyt, og virke som om, at man ikke er ved at dø i det, fordi man har sagt det så sindssygt mange gange. Og det er ret vigtigt, at man sætter sig ind i det, og altså ret specifikt omkring vejrudsigten, fordi at det er mig, der får alt shitet for det. Altså, uanset om det sidder en meteorolog, som har lavet det her weather forecast. Hvis jeg siger, at det tordner i Tors, og der står en i Tors, og der, han kan se, at der ikke tordner, så er det mig, der bare får alt. Altså, jeg får alt shitet for det, jeg får et kæmpe møgfald, selvom det er meteorolog. Der har lavet fejlen. Så man skal være sådan, altså man skal, altså, ja, 3, 2, 1, radio Johnny, go, go, go. Vejret i dag, det bliver op til 17 graders varme. Der kommer til at være overskyet, men i de skyer skulle der altså ikke forekomme noget nedbør. Så en mild, lun dag, som er skyet. Easy peasy. Så bliver jeg færdig på Nordjyske Medier. Jeg har lige indspillet radio, jeg har spist. Det er faktisk lidt kaut, når man spiser på Nordjyske Medier nu, fordi at vi er sådan 500 mennesker eller sådan noget, der er ansat. Og på grund af corona, efter den er indtruffet, så skal der stå en kok med handsker på, som har sprittet alt bestikket og sådan noget af. Så skal han først hælde din ris op, så din sovs op, og så din kylling og grøntsager op. Og sådan portionsanret, det hele totalt hygiejnisk for alle de her mennesker, der nogle gange skal spise i kantinen. Det er en langvarig proces, kan jeg godt fortælle dig. Men det er selvfølgelig worth it, fordi tallene de blusser jo som sagt lidt op igen nu, og det er jo ikke så godt. Men nu, der er done, jeg skal over til Cool Shop og genforhandle min kontrakt. Eller det vil sige, det er håbet, jeg skal genforhandle den. Det kan selvfølgelig også godt være, at jeg bare skal over og færdiggøre min kontrakt, fordi de ikke vil have mig længere. Men det må vi se. Det må tiden vise. Jeg håber da i hvert fald på det bedste. Det gik godt. Ej, det gik faktisk rigtig godt. Jakob, the man Risgaard, var dog ikke til stede selv, fordi at han er over i at indspille Løvens Hul og alt muligt bullshit. Altså, han er en very busy man. Det, som vi kalder IQ. Og det er det, jeg har mindst af. Derfor er jeg ude.
Især efter han har investeret i 117 forskellige virksomheder, som han også skal rundt og pleje. Så han er sådan en rimelig travl, Jacob. Men jeg snakker med hans højre hånd, more or less. Og jeg er glad. De er glade. Alle er glade. Cool job. Love you long time. I suck your dick for free. Ej, ikke helt. Men vi er i hvert fald glade, og vi er stadigvæk samarbejdspartnere. Der kommer spændende ting i fremtiden med dem. Så all is very Gucci. Og nu skal jeg videre, fordi jeg skal åbenbart have optaget noget wrestling. Det magter jeg faktisk ikke helt nu. Det har været en lang dag allerede, synes jeg. Og især mentalt, når man sådan skal træffe de her beslutninger, og man skal være kreativ og tage møder. Og nu kan jeg faktisk lidt igen, kunne jeg mærke. Men jeg er træt, især mentalt, så det bliver lidt hårdt at skulle ud og optage video nu. Men det må jeg sgu bare suck it up. Fordi at, der er børn i Afrika, der har det værre end mig. Så fat noget, Johnny. Mega fedt, du har set videoen så langt her. Det betyder, at du er vist en af de meget dedikerede fans. Jeg håber, du har nydt den her vlog, som det jo egentlig er. Det er meget sjældent, jeg laver vlogs. Jeg laver ofte bare rent satire, men jeg håber stadigvæk, jeg har nydt det. Og bare fordi, at du har set videoen så langt her, så kan du lige få et lille et lille inside scoop. Bare fordi, at sådan en lille goodie, fordi du stadigvæk er her. Fordi det er fandme dedikeret, ikke også? Så der er lige to ting, du kan lige få som inside info før alle andre. I morgen lørdag, hvis du ser det, den her video på udgivelsesdagen, fredag i hvert fald, i morgen lørdag, der kommer der et god dag politi diss track. En GTA RP karakter. God dag. How are professionel hackløb. Han udgiver simpelthen en diss track til politiet i morgen. Det kom faktisk også sidst lørdag, hvor jeg så tog det ned igen, for man kunne kun se det med en VPN adresse eller sådan et eller andet helt fucked, fordi ham produceren, som jeg har købt beatet af, han har claimet tracket, som jeg har købt, altså det beat, som jeg har lavet diss tracket over, som jeg har købt af ham, det har han claimet på YouTube som hans. Men jeg har købt leasen til det, som det hedder, så jeg må lave et stykke musik og en musikvideo over det. Så vi har lidt en stridighed nu, og jeg synes, han er fucking røvirriterende, for at være ærlig. Fordi jeg har skrevet til ham ind på den her hjemmeside, hvor han har sat sine beats til salg. Og jeg har rykket ham for det, også på YouTube, og han har bare givet zero response. Og det svarer jo til, at han bare giver zero fucks. Så jeg prøver at smide den op igen lørdag, og så må det bare blive med nul income overhovedet. Så tjener jeg ingen penge på den, men forhåbentlig, at den ikke bliver striket ned, sådan at den ikke får så mange views, og kun kan blive set i nogle lande og sådan noget. Fordi det vil virkelig være ærgerligt, for jeg har alligevel brugt lidt tid på det her diss track. Men fuck ham i hvert fald, det er røvirriterende, den skulle have været op sidste lørdag. Og søndag, der kommer der så en goddag video igen. Første video efter, at han blev bandet, og jeg blev whitelistet igen. Så det er en lille goodie. En anden ting, det er, at der kommer faktisk en video fra mig på søndag, som omhandler den her helt nye platform, som mig og nogle af Danmarks allerstørste YouTubere har arbejdet på i lang tid efterhånden. Der er nemlig en announcement omkring noget med den platform på søndag, hvor det går helt amok. Så jeg håber, I vil se den video også og støtte mig. Og tak fordi I set den her video. Jeg håber, I vil like, følge kanalen, og det skulle være meget hyggeligt at lave en vlog. Det er lang tid siden. Kan I have en fantastisk weekend. Vi ses.